var det fordi jeg kom til at holde på konverteren, at den skred ud af filteret? Nej, ikke så meget. Det ser ikke så meget. Det blæser. Ja, det er sådan lidt. Jeg tror, der prøver med de frekvenser for bilen. Jamen, vi snakker om at tage den der op, og så lige rejse den der op. Og så stå med feeden foran den. Se om vi kunne ramme fødet på, eller fokus på det. Og så er der ingen tvivl, så kan der sgu noget igennem. Ja. Jeg ved, hvor længe en tankstation er. Men den tid kan spørge.